Velkommen til den 65. udgave af verdens største langdistanceløb. Op til løbet var der masser af underholdning, både for kørende og naturligvis publikum, og der er ikke færre end 250.000 fans på plads. Brasilianske sambadansere, og de fik smilet frem på Bob Wallachs ansigt. Franz Conrad og teamet. I 1997 fører jeg det internationale Formel 3000-mesterskab, og mindre end en uge for Le Mans bliver ringet op af et privat Porsche-team, Rook Racing, som spørger, om jeg er interesseret i at køre med Le Mans i deres 911 GT1 Porsche. Det er jeg, og informerer min manager, sekretær, han er ikke på kontoret i det øjeblik. Og inden han når ringe tilbage til mig, der er der gået 2-3 timer, der har Ralf Hüttner fra Jøst Racing ringet og givet mig det samme tilbud for at køre med i deres prototyper. Og jamen, det gik lidt hurtigt. Halvanden dag efter var jeg i Ewald Michelbach og besøgte teamet og Reinhold Jøst og gå rundt på fabrikken. Teamet var stort set taget til Le Mans, bortset fra en chefmekaniker, Jürgen Hurt, og vi gik rundt på fabrikken og så alle de traditionsrige biler. Det er sådan, at Jøst har en bil fra hver år, han har deltaget på Le Mans, der har han gemt i hans museum. Der var også et gammelt monokok, altså et chassis uden hjul eller karosseri og motor, som jeg fik lov at sidde ned i, en kopi af den bil, vi skulle køre i på Le Mans det år. Og jeg sætter mig ned i den nede bag rattet, og bliver grebet af, jeg må hellere lige give et professionelt input her, og så siger jeg, at jeg sidder faktisk rigtig godt, jeg sidder perfekt i den her bil. Det var Alboreto sagde, at de havde brugt bilen til at teste, og jeg sad af helvede til. Men det var vigtigt at give et professionelt input på, at jeg var klar, og jeg var den mand, de skulle have. Men jeg tænker, jeg var lige, hvis bremsepedalen kan komme en lille smule tilbage, så vil den passe optimalt til mig. Hvorefter at Jürgen hørte, han sådan stikker hovedet helt ned til mig. Så siger han, det er snilleste bestemt. Så det var sådan en meget god start. Det var en gennemgang stress for mig i 97, fordi at selvfølgelig jeg havde sagt ja, og jeg havde skrevet under på kontrakten nede ved Jøst. Jeg fik fornøjelsen af at flyve ind i hans private flyver med Reinhold og hans kone ned til Le Mans-banen, så det var noget af en ankomst at få. Der stod journalister allerede, naturligvis fordi Reinhold kom med, og med deres nye tredje kører, der skulle køre ved siden af Alboreto og Johansson. Det var meget spændende. Den private flyver spiller en anden rolle, fordi at jeg glemte at informere Reinhold Jøst, eller jeg gjorde det lidt forsigtigt efter kontrakten var underskrevet, og sådan lidt nogle timer senere efter, at de havde bestilt køredragter og alle de der ting, så det var gjort helt klart. Og det var, at jeg kørte jo i det internationale Formel 3000-mesterskab, og der var en vigtig test efter, som vi førte mesterskabet på A1-ring i Østrig. Og de tests, de foregik i de 2 dage, hvor der var den officielle test på Le Mans. Men vi lavede en handel på, at jeg nøjes med at teste den ene dag og i Østrig, men skulle altså flyve derover med den her privatflyver, som jeg bookede. Det var 17 eller 19.000 D-mark, jeg måtte betale for det. Og selvom løbet gik godt, jamen pengene, de er betalt. Det var jo vildt med så kort varsel at stå på Le Mans, som var en af de der drømme og ambitioner, som jeg skulle nå i karrieren. Men så kort tid før, og lige pludselig blive ramt af det hele, uden den forberedelse, som egentlig jeg føler selv, jeg prøver at leve op til, netop at gøre tingene optimale. Det kunne jeg umuligt nå til det her løb. Men nogle gange så er det den der, man får en chance, og så er det med at gøre sig umage og gøre det så godt som overhovedet muligt. Jeg fløj efter den første testdag, jamen der har jeg fået, jeg tror jeg har fået omkring 8-9 omgange på Le Mans. Og jeg tror 3 af dem, de der natte, dem fik jeg om hvor der var mørkt. Og var begyndt så nogenlunde at vide, hvordan Le Mans-vand den fungerede. Jeg kommer i seng ved 2:30 og skal op igen, jeg tror det er 5:30, hvor jeg så kører hen til lufthavnen, hvor Jøst private jets pilot gør klar og flyver mig så til Østrig. Og jeg tester hele dagen i Formel 3000 på Østrig, og jeg kan da huske, at det gik rigtig godt. Hvorefter at jeg lander igen ved omkring ved 9-tiden og flyver ind over Le Mans-banen, som er utrolig skønt og utrolig flot. Og det er helt lækker fornemmelse at opleve Le Mans fra oven, og specielt dengang træningen var blevet i gang. Og så pigerne, der altid er der, nemlig The Hawaiian Tropic Girls.
De vender tilbage hvert år for at fremkalde smil på fyrenes ansigter. Og her, der slippes fredsduerne så fri, og flaget bliver rullet ud. Og flyve tilbage fra Øster efter en Formel 3000 test, og stadigvæk med adrenalin i kroppen. Jeg er klar, nu skal jeg ud og have flere omgange på Le Mans. Og selvfølgelig kom tættere på Alboreto og Johansson i tider. Utroligt koncentreret omkring de ting, kommer hen over banen. Det er utroligt smukt med en flyver og se det hele fra oven. Bortset fra, at lige før vi lander, der gør piloten opmærksom på, at der er el i en bil. Og det er rent faktisk, jeg kan ikke huske, om Bjørn Nielsen var i bilen på det tidspunkt, men det var i hvert fald den McLaren BMW-racer, som han skulle deltage i, der simpelthen stod i flammer på det tidspunkt, hvor vi er på vej til at lande, og jeg skal fortsætte min træning. Og der er masser af tid til at præsentere specielle diplomer til de herrer, der har spillet en vigtig rolle i ræset gennem tiderne, og disse prisen går til Hajime Kawasaki, direktøren for Nissans udviklingsafdeling. Alle er glade for, at netop Nissan er vendt tilbage, og er tilbage på Le Mans for at vinde. Men i virkeligheden er der i realiteten kun 10 eller måske 15 biler, der kan gøre det. Faldskærmspringerne lander med en overlegen præcision. Det hele en del af showet. Det gamle Jaguar-flag er stadig oppe. De vandt sidst i 1990 med blandt andre John Nielsen og den engelske stjernekører Martin Brundle. Og han er tilbage denne gang som frontfigur for et nyt TWR Nissan-team. Her Michele Alboreto i bilen, der vandt sidste år, som medkører i år, har han blandt andre Tom Christensen. Jeg ved, at i træning, de to qualifying-dage med mit ærende i Østre, når jeg og får kørt 17 omgange i det hele. Jeg ved, at den første dag er 3 af dem i nat, som reglerne foreskriver, og så får jeg, så får jeg de der 5-6 omgange mere om natten også, om torsdag aften. Michele sætter bilen på pole position. Så der er en rigtig god stemning, og der er en følelse af, at der er noget større. Og der så vi lige Bob Wallach og et par af Nissan-drengene, Hishino, Erik Kumar og Katayama. Ricardo Patrese, den tidligere Formel 1-kører, er blevet lukket tilbage til motorsporten, lukket allemang. Og endnu en tidligere Formel 1-kører, Jean-Pierre Charrier, der kører i den førende GT2-bil. Le Mans er fedt på mange måder. Der er også det der, der er den der nærhed mellem fans. Og at en racerkører er det vigtigt at få positiv, kan man sige, tilkendegivelse eller bekræftelse på de ting, man gør i verden. Og der vil sige, at der følger jeg på det tidspunkt, jeg havde noget til gode. Jeg har sparet op ved at have været rundt stort set fra Danmark siden 90, siden 91, hvor jeg har kørt i udlandet. Og specielt de 5 år i Japan, der var det ikke de røde-hvide flag, man så derovre. Det var med sådan en rød prik i midten. Så det var fedt at mærke interessen i Europa på Le Mans. Der var ikke mange danskere det første år, det er rigtigt. Men der var rigtig mange fans omkring løbet. Og de var der, kan man sige, af de rigtige grunde. Det var, at det var kammerateri. Det var motorsport, og det var sommer, og så var der jo selvfølgelig løbet. Jeg synes, det er fedt at se billederne, fordi at når man er i det, altså det er nogle ting, som gør, at ja, man nyder det bare, men jeg er fokuseret, jeg kan ikke huske det. Så derfor er det rart nogle gange at se sådan nogle billeder igen, for der er vi så langt til ende, og der er vi ved at tænke på, jamen har vi valgt den rigtige ridehøjde? Har vi valgt, at vi kører med den rigtige kamera på baghjulene? Det dæktryk, jamen var det ikke lidt for højt, da jeg kørte osv.? Man tænker nogle helt andre ting, og nogle ting, som er meget væk fra, skal man sige, den almindelige fan tænker på det tidspunkt. Og det er jo i sig selv utroligt fascinerende, at der er rigtig meget tankevirksomhed i forbindelse med et så vigtigt løb som Le Mans, men utroligt forskellige retninger. Vi får et kig på griden. I pole holder den specielle Just TWR Porsche, og ved siden af den bedste af 991 fabriksporscherne. Længere nede i den stærke LMP1, Courage'erne, hvor en af dem kører sig Mario Andretti sammen med hans søn Michael. Det er i den grad et af de stærkeste startfelter i mange år, med deltagelse af blandt andet flere end 30 tidligere Formel 1-kører. Sekunderne tæller ned. Bilerne vil snart køre ud på den fantastiske racerbane på deres indledende opvarmningsomgang, og husk, der er rullende start her på Le Mans. Præcis kl. 16 vil de blive sluppet løs til et race uret rundt 2 gange.
nogle af bilerne længere i forsøget på at få ordentlig varme i dækkene. Og der den røde bil, meget interessant. Det er en af de to Ferrari-prototyper, der er med. Og der er flere onboard cameras, og de vil give os nogle helt specielle billeder undervejs. Porsche er talstærkt repræsenteret i løbet, ikke kun med Just Porsche, men også med de to 991 fabriksporscher i GT1 og de 8 GT2 Porsche. Nissan Pace-karen ruller væk, og så er starten gået. Det er Alboreto. Først op ad starten mod langsiden. Feltet under Donlerbroen. Og der er allerede et skift i front. Alboreto passeret af en af de to fabriks-GT1'ere. Alle 48 biler er kommet fint afsted, og Porsche med nummer 25 kører af tre meget erfarne kører, Wallach, Hans Duk og Terry Butzen, ligger sig straks i spidsen. Det er Bob Wallach bag rattet, 53-årig veteran fra Alsace. Og her kommer det i gentagelse. Og der er med den sorte bil, der det er Dams Panos, med en del skader fra opvarmningsrunden. Det ser ud som om, den har fået et puff. Og der kan man se, der er flere stykker af karossen, der flyver af. Og den skal vist en tur i pit. Og det er Frank Lagorge bag rattet. Højt tempo fra start. Helt i spids nummer 25 GT1 Porsche. Og så er det en Nissan, der er rykket op på anden pladsen. De helt nye Nissaner har V8 dobbelt turbo. Og her er det Dams-teamets Panos. Og de kan stå i pitten og se på de førende. Og den her trive, den trak fra tidligt i løbet. I føring altså Porsche med nummer 25. Men her Michele Alboreto i angreb. I 97 var det vigtigt for os at vide, at vi absolut havde en chance, men vi var dark horse. Det hele var kørt, plakaterne og omtalen var på Porsches fabriksteam, 911 GT1-bilerne, men netop med Stuck og Butzen og Kellerners og Dalmas og så videre. Altså, de var favoritterne. Jøst havde heller ikke fået noget hjælp fra Porsche det år, så det var et rigtigt privat team med en prototype, som man kan sige, en rigtig herre-prototype. Der var ikke nogen, kan man sige, hjælpemidler på den måde. Der var ingen servostyring i den. Det var en H-gearkasse med synkron, men det var en bil, vi vidste, der kunne holde. Det var en lille bil, vi kunne gå til, hvor at Porsche'erne naturligvis var knaldhurtige, men de havde også den mulighed, at de havde 20 liter benzin mere end os. Så det vil sige, at hvis vi kunne matche dem på speed, så vidste vi, at når vi skulle ind og tanke og eventuelt skifte dæk og køre, så kunne de køre lidt længere. Og det er en meget, meget vigtig faktor på Le Mans. Og han overtager anden pladsen, da han udbremser Erik van der Poel, der sidder i den bedste af Nissanerne. Trioen har hurtigt lagt distance til resten af feltet, men løbet befinder sig altså i den tidligste fase. Vi er stadig i den første time. Det er en helt fantastisk bane, beliggende i det vestlige Frankrig, og det meste af den består altså af offentlig vej. Den her sektion, Fortikanen, er faktisk en del af den permanente bane, og den blev bygget i slutningen af 70'erne. Og så ind i den sidste chikane, Porsche, Just Porsche og derefter Nissan. Og så ned ad startmål langs siden. Og her er de lige ude igennem Tête Rouge, og så ud på Mulsanne. Og forfølgerne kan vi se her, før den er fra egen. Den anden af fabriksporscherne, og derefter den hurtigste af BMW McLaren-bilerne, der får kraftig fabriksstøtte fra BMW. Og så en ændring op foran Alboreto helt fremme i skruen med låste bremser. 40-årig Michele Alboreto, der har en fortid blandt andet som Ferrari-pilot, og han har altså vundet 5 Formel 1-løb, har siden været en tur i USA også med succes. Michele Alboreto har ikke mange optrædener på Le Mans. I 80'erne kørte han 3 gange for Lancia, og i 1996 sad han i søsterbilen til en nøjagtig denne TWR Porsche. Det er en meget let prototype. Den vejer mindst 100 kilo mindre end de to andre biler, der jagter den.
men den deltager altså i prototypklassen, og det betyder, at den er tvunget til at køre med en mindre brændstofstank og må derfor oftere i pit. Porsche GT1-bilerne, 911'erne, var naturligvis favoritter i mediernes øjne. Det var fabriksteamet, der kom, og kan man sige hos andre, i hvert fald hos vores team, sådan internt, og sådan er det tit på Le Mans. Nogle med lidt større teknisk indsigt, jamen de er godt klar over, at man har en chance. Det, som fabriksporscherne var, det var, at de var en lille smule langsomme også på tidtagning. Det så man, Michele var på pole, men de har 20 liter benzin mere med. Altså, de har et tankindhold på 100 liter, og vores var på 80 liter. Vi havde godt nok lidt bredere dæk, men kan man sige, at vores dæk var for Goodyear, og kan man sige, at vi havde kun to forskellige compounds at vælge mellem. En hårdere og en blødere, og jeg kan sige, at vi var på den blødere hele løbet igennem. Men vi troede på, at der kunne være en chance, men medierne, jamen, de regnede os ikke for noget. Forfølgerne gennem fortikanen. I front er det den belgiske kører Didier Theis. Han sidder i en italiensk tilmeldt Ferrari, dog en bil, der næsten udelukkende kører løb i USA. Så er der et problem for bil nummer 64. Det er den privat tilmeldte Chamberlain Weiber. Der er tre Weiber fabriksbiler med i løbet, men det her er Chamberlain teamets bil med gearproblemer, og det ser ud som om det er gearskiftet, der er gået løs. Og så udfordrer en del af de privatanmeldte Porsche Ferrari'en. Det er Cremer Porsche'en med Christophe Bouchoux, Bertrand Cachot og Andy Evans. Og så et problem for BRM-prototypen, John Mangolettis bil. Den er drevet af japanske Nissan hestekræfter, men det er en helt ny motor, der er sat i til det her løb. Og meget upassende, så er den altså gået i stå ved Nissan-chikanen på Mulsanne langsiden. Og vi kan altså se det drøg, så det kunne godt se ud som om det er motoren, der er helt færdig. Så er vi indenbords i JB Racings Porsche GT1 med Alain Fatih, Olivier Tavernard og Jonas von Gartzen. Det skulle være Fatih bag rattet på jagt efter de tre Nissaner. Og han har lagt sig helt op i slipstrømmen efter den japanske bil. Den er engelsk bygget. Og måske det kan hjælpe ham forbi. Den første starten af løbet er perfekt. Man er med i det, og adrenalinen er der, og man koncentrerer sig meget om, hvad der sker. Det, der foregår, det som vi egentlig havde forventet eller planlagt. Vi havde håbet på, at Michele kunne komme igennem to chikaner som forreste mand, fordi så ville han have været i stand til at kontrollere løbet ind til pitstoppene. Men det var forventeligt med Porsche, og Nissan havde lidt har mere power, men så skal man sige, starten var ligesom vi absolut forventede, men det var fedt at være med. Det var fedt at arbejde hen mod sit første stint, eller sin første kilometer på Le Mans. Det er spændende race det her, men det er stadig meget tidligt i løbet. Så er der problemer for den anden Ferrari. Det er faktisk Michel Fatih, bror til Alain, som vi lige var ude at køre med. Og der bliver arbejdet heftigt på den her bil. Michel Fatih bliver i bilen. Og så tilbage ved BRM'en, og det er Toivonen, og hans hænders gestus siger vist det hele, han er ude af løbet, hvilken kæmpe skuffelse det må være, allerede i den første time. Didier Theis i pit. Sidder og nikker, det må bare være et rutinestop, og så er der en Porsche i problemer. Det er Alan Magnish's bil, den skotske kører Alan Magnish. Det er i chikanen ved go-kartbanen, Alan Prost, go-kart arena. Det er svært at se herfra, hvad der er galt, men det ser ud til at have store problemer. Det samme gælder Lister Jaguaren med startnummer 46. Sammen med sin søsterbil er den de engelske fans store håb. Og samtidig en rigtig flot præstation fra den orange McLaren. Den ligger lidt foran Mario Andretti. Den orange McLaren bliver kørt af to japanske kører og den unge engelske kører Gary Iles, der tidligere har kørt for Ferrari. Og her tager en af couragerne på skovtur på den ufede måde. Og det er bilen med start nummer 8, ført af Collard, Pescarolo og Belloc. Det er en bil, der er støttet af det franske motorsportsakademi ved Villiers og sponsoreret af Elf. Og jeg er ikke helt sikker på, at det er det, der de lærer dem, når de sidder i klasseværelset.
Og så lidt action set indenfra gennem chikanen igen. Og det er netop den orange McLaren med Keiichi Tsukaya bag rattet, og han har gjort det virkelig godt. Og så er vi i gang med den første pitstop-runde. Bemærk, at Michele Alboreto bliver i bilen for at tage sit andet stint. Og det er stop det lå altså efter 43 minutter. Igen tilbage ved Alain Forte. Og han fægter med armene og er ude i græsset. Og så er vi tilbage i pitten, hvor der bliver diskuteret Ralf Jüttner i billedet. Her er det svenske Fredrik Ekblom, der har gjort det rigtig godt derude. Godt placeret blandt de 10 bedste i couragen. Og så han skal selvfølgelig blive i bilen til sit andet stint. Han sidder i den førende af de 4 courager, der alle også har Porsche-motor. Og det er faktisk præcis den samme Porsche-motor, der sidder i GT1-bilerne. Nu er vi 45 minutter inde i løbet, og det er Porsche'erne, altså de lukkede, der begynder at pitte nu. Og så bliver det meget interessant at se, hvor længe McLaren BMW'erne kan blive ude. Har de bedre brændstofsøkonomi? En af Pannersen spyrer flammer. Det er Ekblom, der er tilbage på banen. Og hvad sker der her? Ja, det var tæt på. Ekblom dykker indenom Pannersen, og derefter ryger en af couragerne i gruset. Den klarer sig igennem, men det er tydeligt den store forskel i hastighederne, der indimellem giver dramatik. Her har vi Lister Jaguaren, og i mellemtiden er Pannersen kommet afsted. Og så har vi et pitstop med en af McLaren BMW'erne. Det er nummer 43, det vil sige Peter Cox, Ravaglia og Erik Hillary. Så er det en Marcos i problemer. Det er den lille engelske producent. En af deres biler kom ikke med. Men her er det. Raceren med nummer 70 med hollænderen Kåre Øyser, Harald Becker og japaneren Toshio Suzuki. Efter en time var det her stillingen, og langt de fleste pitstops er gennemført. Jysk Porsche fører kun med 1,5 sekund, og der kommer den, kørt af Michele Alboreto. Og den er altså allerede ved at hente de første med en omgang. Jeg tror, jeg har været så uhyre fokuseret, og på det tidspunkt er det svært for mig at rindre lige præcis, hvad der foregik. Men jeg er naturligvis uhyre opsat. Jeg ved, at jeg skal ud og gøre mig rigtig koncentreret og umage, fordi at jeg har fået en chance for at være med til at skabe noget stort. Det var jeg helt bevidst om. Selvfølgelig var de andre favoritter, men det var stadigvæk det, der var en lækker bisken. Fordi Jøst, det private team, de kæmpede mod Porsche. Hvad kan man sige, at det var faktisk sådan lidt, kan man sige, det var selvfølgelig kammeratlig had mellem dem, i og med, at de var blevet, kan man sige, siget fra til at stå for Porsches fabriksteam, eller være en del af Porsches fabriksteam netop til 97. Og det er nogle ting, der jeg blev sådan set bevidst om i lynhurtigt i de dagen op til selve løbet. Det var fedt at få debuten på Le Mans i selve løbet. 17 omgange, som jeg havde fået i træningen, det skulle nu omsættes. Naturligvis var jeg utrolig spændt, utrolig koncentreret på at gøre det rigtig godt for de her gutter, som havde taget mig ind i folden og givet mig en chance, som jeg havde kæmpet rigtig mange år for og kæmpet mig til at prøve. Så det er helt bevidst, og den koncentration og den positive energi, der kommer ud af det og de næste timer på Le Mans, jamen det er... Det er helt fantastisk, men kan man sige, følelsen af, jamen det er en følelse af aggressivitet, koncentration og adrenalin. Og det er nok en følelse, der er svært at sætte sig tilbage til. Det er nok også derfor, at man som racerkører tit leder efter den cocktail, men den er svær at tænke tilbage til, andet at det er en rigtig god følelse. Den gule og den sorte bil her er den førende af GT2'erne, men den må give plads til den flyvende Nissan. Og det er Enzo Calderari, der sidder bag rattet der. Og så ser det ud, som om Pannersen halter. Og ligeledes problemer for Ferrari'en med Michel Fatte. Den er strandet ude på Mulsanne langsiden. Så ser det ud, som om han har fået den i gang igen. Måske skyldes det et spind.
Eller så er det tændingsproblemer. Pennersen allerede i pit. Tilbage ved den humpende Ferrari. Det kunne også være et problem med benzinpumpen. Og så en stor røgsky ud bag på Markussen. Og den kommer helt sikkert ikke til at køre ret meget længere. Og det er altså oliedampe, der ryger ud af halen bag Markussen. Og det er faktisk en Chevrolet-motor, der sidder under hjelmen. Ferrari'en prøver at komme over bakken, og det kan se ud som om, det bliver lidt af et projekt. Og her tilbage i pitten er der nyt fra Pannersen. Det er tilsyneladende gearkasseproblemer. I starten af løbet er bilen en håndfuld, altså den overstyrer, og kan man sige, at de bagerste hjul er hele tiden over skridgrænsen. Og det gør, at specielt på fuld tanke, at bilen er lidt af en bastard. Og det kommer, bilen kommer til en igennem løbet, på grund af, at banen bliver bedre, altså der bliver mere greb i banen. Husk på, 70% af banen er jo almindelig landevej, men der kommer mere gummi i sporet, og og vores compound fra Goodyear kommer også til at matche det en lille smule bedre, eftersom temperaturen naturligvis falder ind i aften og gennem natten. Bilen er fed at køre. Den er hårdt, det er hårdt arbejde, absolut. Og vigtigheden af løbet, vigtigheden af min tilstedeværelse i bilen, er jeg meget bevidst om. At være i bilen, der er man eddersmæk med på. Jeg ved ikke, om man kan sige, at det er en nydelse. Det er i hvert fald en fornemmelse og en følelse, der siger, at man gør sig umage. Og bilen er utrolig fysisk hård at køre, som jeg nævnte med servostyring og ingen servostyring. Og husk på, at bremsepedalen, der på det tidspunkt med de mastercylinder, vi havde i, jamen der var vi oppe og skulle presse knap 100 kilo under nedbremsningerne til chikanerne. Og en gearkasse, der ikke var synkroniseret, og skift med venstre hånd, i og med, at man sad i højre side. Altså, der var mange ting, der var anderledes og fremmede, men man vidste, at man var i det rigtige løb. Og den der kombination af koncentration, og det er en form for nydelse. Efter den anden time er det stadig Alboreto, der fører jagtet af de to fabriksporscher. Og lad os så se, hvad der sker her. Det ser ud som om, det er kampen om tredjepladsen. Og det der, det er et vanvittigt sted at overhale. Det er bil nummer 26 med Yannick Dalmas, Ralf Kellners og Emmanuel Collard. Og det skulle være Kellners bag rattet. Og det kunne meget vel være en katastrofe. Markussen triller stadig. Han laver ovenkøbet røgringen. Men må den ikke løbe, det er slut for den bil. Her er endnu et problem. Det er Lister Jaguaren, den anden af de to. Det er George Fouchet bag rattet. Sydafrikaneren kommer til Le Mans hvert år. Og den der skade, den kan næsten kun være sket, hvis George har røget baglæns ind i muren. I mellemtiden er Nissan med Hoshino Komatsu Kageyama spundet. Og her kan vi se, hvad der sker. På vej ind i det langsomste sving på banen er Nash. Det er en svær indgang, misser Apex. Og så kommer han bredt ud med bagenden. Golf McLaren glider igennem og rammer heldigvis ikke autoværnet. Kun pinligt og få sekunder tabt, og ikke noget problem i et 24-timers løb. Men Nissan'erne ser ret stærke ud, men det gør McLaren BMW'erne også. De to FINA-sponserede biler fra Schnitzer-teamet. Og to engelske GTC-biler sponsoreret af Golf. De havde faktisk også en tredje bil, der gik i brand under kvalifikationen. Den havde blandt andre John Nielsen bag rattet, men den var så alvorligt skadet, at den ikke kom til start. Her er det så Lark-bilen. Det er den engelske kører Steve Sober, der er på vej i cockpittet. JJ Leto er kravlet ud, og pitstoppet tager 56,4 sekunder. Væk fra pitten og med det samme imod den nye chikane i området lige før Dunlop-bro. Den sorte Panos, som havde problemer helt fra starten, og den primært franskkørte Golf McLaren, har et vanvittigt spin. Jeg tror, det er Jean-Marc Gounon, der kører, og han spinner lige foran tre andre biler. Og det der, de er altså vanvittigt. Og det ser ud, som om han med nød og næppe undgår at blive ramt.
Det er altså helt fantastisk, at det lykkedes Porsche med Mauro Baldi at komme udenom ham. Det der samme sted kunne nemt have involveret tre eller endda fire biler. Og så er det altså mest Porsche, der bliver forsinket en lille smule af hændelsen. Her en anden af de førende Porsche, det er fabriksbilen med nummer 26. Den bliver forfulgt af Scuderia BMS-teamets bil fra Italien. Og her får vi lige et godt kig på, hvor hårdt bremserne de arbejder. Det er rødglødende kulfiber, bremseskiver. De skal skiftes ud under løbet, de bliver slidt så meget, at de skal erstattes, og de pitstop tager altid en lille smule længere tid. Michele Alboreto kravler ud. Det er hans andet stop, og bilen er stadig i spidsen. Stefan Johansson skal i sædet. Også han tidligere Ferrari-kører. De kørte faktisk sammen for Ferrari tilbage i 80'erne. Johansson har også kørt løb i USA. Han har meldt ud, det er hans sidste år som fuldtidsprofessionel. Og han kunne altså ikke modstå fristelsen til at køre et fantastisk stykke anglo-germansk teknik. Johansson ifører sin hjælp, og så er han afsted i den førende bil. I hele ugen og op under selve løbet, var det jo en helt fantastisk tillid, jeg fik af Jøs team og Michele og Stefan. Altså, det var ikke sådan, at de var formanen over for mig, eller skulle virkelig fortælle mig, at jeg skulle gøre sådan og sådan. Det gjorde de faktisk ikke. De gav mig hele tiden tillid, og de glædede sig til at føle, det var en glæde, at jeg var der i teamet. Jeg stillede jo en masse spørgsmål, og var uhyre bevidst om, at jeg skal gøre det godt nok. Så kan man sige, jeg vidste, at de skulle smække til den og være på grænsen hele tiden. Det var chancen for at vinde. Men der var ikke nogen, der sådan satte direkte til mig. Så det var vel også set i bagspejlet. Jamen det var virkelig for at skabe et miljø om at ikke lægge for meget pres på mig. Men det pres skulle jeg nok selv ikke. Jeg vidste jo, at jeg havde fået en god og en stor chance ved at være med her. Så min første stint, det var ikke de hurtigste i mange. Men jeg tror, mit tredje stint, det begynder det at gå rigtig godt. Og så da jeg kommer ind om natten, og det der med at køre om natten, altså, det er jo noget, man har glædet sig til at prøve. Det er jo nogle ting, man ligesom man som knægt skal undersøge og udforske. Så man siger, om natten på Le Mans, der begyndte det rigtig at klikke, og bilen kom ind i en rigtig god periode. Og så en gang imellem for at vide, at det går kanon godt, keep the pace. Og så er det selvfølgelig på det tidspunkt, som står klokkeklart for mig, i slutningen af mit tredje stint, hvor at det er ved at være lyst, og man er inde i det, man kalder happy hour på Le Mans, altså netop hvor at temperaturen i asfalten stadigvæk er nede, men der begynder at komme lys, så når man lige kan bremse de der 3-4 meter senere ind i svingene igen, gør at omgangstiderne de er som regel altid hurtigst der. Og det var de også her. Banerekord 1-2 gange. Og det får jeg videre over radioen, og det er noget, der virkelig er balsam for alt det, jeg har været igennem på det tidspunkt. Så det er virkelig noget, der er lækkert, og også noget, som lægger lidt pres på Alboreto og Johansson, som Ralf Jürgen har fortalt lidt senere, at de har virkelig stået og kigget ham over skulderen på det tidspunkt, og bare ude og se, hvad der skete. Og på det tidspunkt, jamen, der er vi stadigvæk, jeg ved ikke, vi er nok næsten omgang bagefter, den førende Porsche, men nu var de i hvert fald ikke to i bilen, nu var de absolut tre i bilen. Og tiderne blev jo heller ikke slået af dem senere, men de var ude at gå til stålet, og vi følte virkelig, at vi havde en chance. Og så er det en Panos, der er spundet. Det var den samme, som vi så i pitten med gearkasseproblemer. Kørende det er Brabham McCarthy og den amerikanske Doc Bundy. Har kæmpet hårdt for at få flere hestekræfter ud af deres motorer. Chassiset er designet af Reinhardt, og det styrer tilsyneladende perfekt. Her er det den japansk kørte McLaren, eller rettere den engelsk indsatte bil, for BMW Japan Slow Motion, hvor man ser den stikker af fra sin kører. Det er Nakaya, der sidder i den, og han efterlader store sorte mærker. Og så er vi igen passagerer. Det er en af fine McLaren-bilerne. Det er nummer 42. Og den bil, den er virkelig rykket frem i feltet. Og
får vi en sekvens her med de to panaser og en fabriksviper. Man kan se, at de to panaser ved at støde sammen. 55'eren kommer lidt langt ud og mister tid. Og helt ærligt, så er der stor lighed mellem de biler der og Batmobilen. Og så er der en McLaren der har glemt sig ind imellem de to fabriksporscher. Og bilen med nummer 8 er spundet igen, dengang i gruset. Og nu er det med veteranen Henri Pescarolo, eller Le Grand Pesca, som han også kaldes. Det her er hans 31. Le Mans. Tænk en gang. Og her får vi, hvordan det skete. Det er ved indgangen til Tête Rouge. En meget ujævn indgang, og så en sky af røg, så du dårligt kan se, hvem det er. Og den skal nok trækkes ud derfra. Kattegrus kan være en ret klistret omgang. I pitten har bil nummer 39 spildt benzin, uden tidstab. Og her samtidig forsøger den hurtigste af fabriksporscherne at finde vej udenom kamerabilen og panersen. Sådan ser det ud indenfra. Igennem den anden chikane. Rundt her og så ud til venstre. Og så er det bare op gennem gearne. Mulsanne langsiden var tidligere suverænt den hurtigste del af banen, før man tilførte de to chikaner, og dermed altså knækkede topfarten. Den ligger i dag og svinger omkring 340-350 km i timen. Det her ligner ikke et planlagt stop for Nissan. Der bliver arbejdet bagerst på bilen. Vi arbejder på oliekøleren. Og lad os få et kig på, om det er et stort problem. Det så ud, som om den skulle skiftes, og det er ikke godt. Det var den hurtigste af Nissanerne med Van der Poel. I billedet Olivier Grillard, der kører sammen med farsøn Andretti. Martini Pescatore Antonio Herrmann, en brasiliansk amatørkører, er røget i gruset. Det er den sidste af de tre kører. Og her får vi, hvad der er sket. Pludselig slår bilen til højre og spinder af baglæns. Og der står gruset så op om ørerne, og den får nok brug for assistance for at komme ud igen. Nogle gange kan det lykkes, men sjældent, når de først holder helt stille, og så er det Marshallsen, der må hjælpe til. Her er det start nummer 46, Lister Jaguaren, der bliver kørt af Julian Bailey, Thomas Erdos og Mark Skeife. Og det er en baghjulspunktering. Deres anden bil er allerede udgået. Og samtidig her Rocky Augusta og hans Corvette. Den har gjort det rigtig godt i GT2-klassen, og den har altså fået et problem. Her er det den lille Lillian Briner. Hun deltager i GT2-klassen og er tidligere vinder af BDR GT1-serien. Og så endnu en slow motion. Det er ikke godt for næsen på den Nissan. Det er bil nummer 22 med Van der Poel, Patre og Aguri Suzuki. Den pløjer sig gennem gruset og tager en smutvej. Men det er selvfølgelig noget, man stadig taber tid på. Og fronten ser faktisk ikke ud til at tage skade. Og her er den førende Porsche. Og så har vi tre biler med motoren foran. Det er et par Viper og en Panos. Viperen med nummer 62, den fører GT2-klassen. Det er Tommy Archer, den unge franske kører, Suhey Ayari og så Marc Duez, der kører den. Marc Duez, belgieren, har også stor succes som rallykører, og han er altså en af motorsportens helt store allrounders. Nummer 2 i GT2-klassen, Jean-Pierre Charrier. Vi så ham før starten sammen med Charrier og LeConte i deres Porsche. Og her er det Lac McLaren, der er i barrieren. Den er spundet af, ser det ud til. Men lige nu svært at se, hvor stor skaden er. Og der får vi det lige. Den var helt op på en anden plads under pitstoppene. Den ser ud til at slippe billigt ved kun lige at skrabe autoværnet. Bliver lige skubbet fri, og så handler det bare om at få startet bilen og komme videre. Alligevel en del bekymrede miner nede i pitten.
Det var Akihiko Nakaya, der sad bag rattet. Og så de to fabriksporscher, der virker meget imponerende lige nu. De kører helt tæt på hinanden. Løbet er 3 timer gammelt, og de to fabriksporscher stikker af fra Jyst-Porschen med Johansson bag rattet. Det er de ekstra pitstops for prototyperne, der begynder at gøre sig gældende. Tilbage i McLaren. Han kigger sig lige i spejlene, og han må nok hellere finde en god forklaring, inden han vender tilbage til pitten. Så er det tid til Glæsels grillerier. Godt nok i lidt en amatørudgave, men tilskuerne skal også have noget at spise. Så er det Stuk Wallach Butsen-bilen, der ligger i spidsen af løbet. Vi har passeret de 3 timer, og den hurtigste af McLaren-bilerne, nummer 42, kommer i pit. Det er Nelson Piquet, den tredobbelte verdensmester fra Brasilien, der ellers havde trukket sig tilbage, og han hopper nu ind i bilen. Nelson Piquet er ved at bygge en bane i Brasilien, og han har som træning været vendt tilbage til sin gamle kærlighed for Formel 3-biler, og han var faktisk med et løb lige kort før Le Mans. Piquet er stadig i McLaren, i år med den lange haleform, og så også en hel del modifikationer i forhold til 96. De er lettere, og nu med sekventiel gearkasse, og alt i alt altså lidt mere en racerbil. Den ene Nissan står stadig i pitboxen med kølerproblemer. Meningerne går på, at køleren bogstaveligt talt falder fra hinanden. Fakta er, at alle 3 Nissaner er inde, og det er altså en lille katastrofe. Der bliver knoklet. Tilsyneladende har sene ændringer på bilen gjort det nødvendigt at ændre opsætningen af kølerne. Og det har medført, at de får så meget varme, at de smelter lønningerne. Så det er altså blevet Nissanernes akilleshæl. Det er ubetinget et projekt med en længere horisont, og de regnede da heller ikke med at vinde i år. De får erfaring her og vender uden tvivl tilbage i 98. At Nissan tager Le Mans meget seriøst, ses af, at bilerne har været meget konkurrencedygtige. De er ekstremt velforberedte, designet af Tom Walkinshaw Racing, så servicen er også til topkarakter. Men altså, akilleshælen lige her nu, og den ser altså ud til at gælde alle 3 biler, er køleren. Så er den nervepirrende øjeblik for Saleen Mustangen med nummer 67. Det er godt at se Mustangen tilbage efter omkring 20 år. Bilen her bliver kørt af Price Cup, Steve Saleen og Carlos Polo. Altså et spin her, og det efterlader masser af grus på banen. Og det kan være farligt for de andre biler, her Wyburn med nummer 63. Det er den ældre version. Den er kørt af Justin Bell, søn af den 5-dobbelte Le Mans-vinder Derek Bell. Og så er det en af Nissanerne, der vender tilbage på banen. De er faldet direkte ned til en plads omkring nummer 30. Og her så ude ved Nissan Chicanen. Det ligner Conrad Porschen. Hans Conrad deler bilen med Mauro Baldi, og de har også taget den engelske kører Robert Nern med. Og det er faktisk en stor chance for netop Nern. Roberts far bygger faktisk Cater 7-bilerne, som der hvert år kommer rigtig mange af fra specielt England til Le Mans. Det er meget fascinerende overalt på parkeringspladserne samles grupper af bilentusiaster og nyder atmosfæren, maden og så ikke lige vejret så meget ved dette års Le Mans. Og så et kæmpe spin lige under Donnerbroen. Det er en svær del af banen på vej ned mod Tête Rouge. Og det er den sidste Newcastle United-støttede bil. Og den når kun lige. Og den er altså meget, meget heldig i den der situation. Det er Thomas Erdærs bag rattet. Det var altså godt reddet i den situation. Ræset er gået ind i sin 5. time. Den ensomme Lotus er ikke med fremme. Så får vi et godt kig her på bremseskiverne. Mindre fyrværkeri var der her. Det var bilen med Cox Ravaglia og Hillary. BMW'en her har været i pit et stykke tid på grund af problemer med en vandtilførsel.
Det er nu lavet, men bilen uden for enhver vinderchance, da det har taget over en halv time at reparere det. Bilen er allerede begyndt at se vejrbidt ud på grund af farten. Her igen, fokus på de glødende kulfiberbremser. Og alt det snavs, man ser, kommer ikke fra selve banen. Det er simpelthen støv fra bremserne. Og så er der flammer fra bil nummer 62 med Sohail Ayari. Og han kaster sig ud. Bilen er pludselig gået i flammer. Der er sket skade bagpå. Så måske er han røget af først. Flammerne er nu meget voldsomme. Det kan være en olieslange eller et benzinrør, der er blevet flået i stykker ved sammenstødet. Men det var Sohail Ayari, den bil, han delte med Tommy Archer. Og den bil var altså klart i spidsen for GT2-klassen, så en kæmpe skuffelse for dem. Det er konkurrenter passerer, og Marshallsen kæmper med ilden. Men der bryder den ud igen. De gør alt det rigtige, men måske er det benzinpumpen, der stadig er aktiv. Og så pumper den altså benzin ud over det hele, og så vil det flamme op en gang imellem. Og her får vi episoden. Det ser ud som om Ayari simpelthen har tabt den. Og han skraber hen langs betonvæggen, imens stykkerne af karosseriet flyver af. Og der er den altså allerede ude af løbet. Alt for mange skader, og baghjulet simpelthen flået af. Og inde i der stopper bilen, og Ayari, der er en meget talentfuld ung fransk Formel 3000 kører, får vist lidt af et forklaringsproblem. Der er den ved at holde stille. Og så er det først senere, den bryder i brand. Bekymrede miner i pitten hos Chrysler. Og det der, det ligner Lark McLaren. Det er Nakaya igen. Og han har jo prøvet det før. Og det var faktisk samme sted. Fuldstændig samme sted. Men den her gang længere frem i svinget. Og så noget mere omfattende skader på bilen. Sikken skam, den bil med Gary Ailes bagrettet har været helt op på en femteplads. Marshallsens gør et godt job, og i pitten fortsætter arbejdet. Her er det JB-teamets Porsche. Fati, Tavernet og von Gartzen. Tavernet er altså i bilen nu. Og han kørte før for pilot-teamet i en Ferrari F40. Og der er lige en af storskærmene, som er til stor glæde for fansene, så de kan følge med over hele banen. Her er det Jean-Pierre Charrier. I kan se, at han bruger briller, når han kører. Charrier ligger på en tredjeplads i GT2-klassen. Og han har altså taget en del på i vægt, siden han kørte for blandt andet Shadow-teamet i Formel 1. Solen er på vej ned over Lazard. Og her i pitten er Mazdaen, det er Frank Freyren. Han kører altid for det private Mazda-team sammen med Terada og Jim Downing, konstruktøren fra Californien. Det er altså Freyren, der tager bilen ud. Den er udstyret med vankelmotor. Og har ikke i år været særlig konkurrencedygtig i klassen for prototyper. Men det er stort, at Mazda er tilbage på Le Mans. Den gyldne solnedgang og den gyldne glød fra bremseskiverne hænger uløseligt sammen. Flot billede af Schubel Engineering Porsche. Og her får vi Dodge Viper'en med nummer 61. Det er bilen med Beretta Garcia Dupuis. Det her, det får man altså ikke meget bedre, det billede af de glødende bremser. Og grund til, at man ikke kan se en komplet cirkel, er, at bremsekaliberen sidder i vejen. På Le Mans er det ikke uvant, at det regner om natten, men det blev ikke tilfældet i år. Her er det en Nissan, endnu en Nissan og endnu en ny køler. Og her er en haltende bil, det er Charriers bil, tydeligvis et alvorligt problem. Det kan være motoren. Signalerer godt til de bagfrakommende, at han kører langsomt. Og så endnu en afkørsel, det er Lester Jaguar'en igen. Den er godt og grundigt parkeret i gruset. De to fabriksporscher er i front, og derefter følger TWR Jøst Porschen, og det er altså den, hvor Tom Christensen er med. Og her får vi lige, hvad der sker. Det kunne godt se ud, som om det er bremserne, der blokerer.
Og altså et flot billede. Lyset nærmest skærer sig igennem aftenmørket. Her er den officielle stilling. De to GT1'ere er altså i spidsen foran TWR Porsche'en, efterfulgt af de tre McLaren BMW, en golfbil, en Fina og altså en anden Golf. Så på fjerdepladsen som den bedste ikke-Porsche, altså Marc Gounon, Henri Raffanel, og de kører sammen med den talentfulde svensker Anders Olofsson. Natten er faldet på, vi er i pitten. En Courage får opmærksomhed. Det er netop den bil, der gjorde det så godt i starten med Frederik Ekblom bag rattet. Der arbejdes på bilen, men årsagen er ikke helt klar. Så et regulært pitstop for bil nummer 25 og en masse aktivitet i pitten. Og interessant er, at nummer 25, der bliver kørt af Stuck, Wollick og Bootsen, ser ud til at være mere økonomisk med brændstoffet end nummer 26. Og der er netop Bootsen tydeligt koncentreret. Nissan med Van der Poel, Patrese og Suzuki, og det kan være endnu et kølerproblem. Stor aktivitet konstant i Nissan-pitten. Væsker er velkommet. Og hos Nissan, der er alle mekanikerne i hvert fald vågne hele natten. Nummer 26 i pit. De to Porsche følges af meget tæt det meste af tiden. Om lidt bliver bil nummer 26 lidt hurtigere ude på banen. Det er nemlig Ralf Kellners, der kravler ud af bilen, og i stedet er det Yannick Dalmas, der hopper ind. Yannick Dalmas har vundet Le Mans 3 gange og kører i øjeblikket med nogle skadede fingre. Han har fået dem tæppet sammen, så han har faktisk nægtet at skrive autografer hele ugen. Han kørte voldsomt af ved testen på Spa i Belgien og afskrev ind i bilen. Han brækkede et par fingre, men det er altså lykkedes at blive klar til løbet. Her til Bootsen. Endnu en af Porsche'erne stopper i pitten. Der er Robert Singer, chefteknikeren i teamet. Bootsen klar til at sætte sig i bilen. De går i pit cirka hver 45. minut. Stuck ud af bilen. Det her, det er altså den førende. Den har haft en god kamp med søsterbilen. Men stadig hænger TWR Just Porsche'en også godt med, og den er altså på omgangshøjde. Nissan fans vinkede med deres flag, og det må være en kæmpe skuffelse for dem. Ja, det er start nummer 21, bliver kørt af Martin Brundle, Jörg Müller og sydafrikaneren Wayne Taylor. Han kom med i 11. time kun 5 dage før løbet, da Mauro Martini blev kvæstet ved et mountainbike-styrt. Masser af problemer for Andretti'erne. Vi har ikke set meget til dem her for nylig. Deres bil falder længere og længere ned. Det er hovedsageligt problemer med koblingen og gearkassen, der er skyld i det. Endnu mere arbejde i Nissan-pitten, hvor mekanikerne har ekstra travlt. V8-motoren bliver startet. Der er altså dobbelt turbolader, den renser der med ca. 600 hestekræfter. Porsche mod McLaren BMW, og nu er der problemer med Viberen. Denne gang er det motoren. Og månen her glider lige præcis om bag skyerne, og løbet fortsætter uden nogen hændelser overhovedet. Om natten på Le Mans kan man godt se nogle store ulykker, hvor safetykaren må på banen, men lige nu glider det gnidningsløst. Meget få mennesker op på de store tribuner. Men nu er solen så småt på vej frem igen. Stadig i spidsen er det de to Porsche GT1'er. Her nummer 25. Og ganske kort efter på samme omgang bil nummer 26, Stuck, Wollick og Bootsen. Og de jagtes altså af Dalmas, Kellners og Collard. På tredjepladsen her i den svære Indianapolis-kurve, Alboreto, Johansson og debutanten Tom Christensen, den 29-årige gamle dansker.
debutant, og i løbet af natten imponerede han ved at sætte banerekord og mere end matchede sine to rutinerede holdkammerater. På fjerdepladsen bilen her med nummer 41 Grumman, Rafael og Olafsson. Det er Olafsson, der venter på at komme i bilen. Den her bil fører GT2 efter viperne fik deres problemer. Den er schweizisk indsat. Tyskeren Michael Neugarten er den mest kendte af de tre kører. Stillingen efter 15 timer, Porsche'erne og derefter McLaren BMW'erne. Og TWR Porsche'en, der har skruet lidt ned for tempoet. Og det her, det er bilen med Stuk Wallik og Bootsen. Bob Wallik sad bag rattet, og bilen er stoppet. Den er ude bag autovandet. Jeg tror, det er Vianage. Det vil sige, at lige nu ligger nummer 25, altså alene i spidsen. Men her forsøger Just Porsche at overhale den førende, og det gør den. Nummer 7 har virkelig sat et angreb ind, men den kommer altså kun tilbage på omgangshøjde i den her situation. De to Porsche på vej ned mod Arnage. Alboreto altså først rundt, og så op mod Porsche-kurverne. Og så netop en Porsche med problemer. Det er bilen med Fatih, Thévenin og von Gartzen. Og så har vi fået opklaret, hvad der skete med den førende. Bob Wallik ramte faktisk autoværnet med Porsche'en og smadrede den for meget. Det kan muligvis være trækakslen, der er brækket lige før uheldet, og altså fået ham til at ryge af. Dygtige Bob Wallik, han vil være helt ned i kulkælderen. Det så ellers ud til, at han havde løbet i sin hulehånd. McLaren med nummer 39 kører ind, og det er en straf, det der. Det ser ud, som om han har kørt for stærkt i pitten, og det er et langt stop, han får. Og i så fald må det være anden gang, han har gjort det. Toivonen går ind, og det er et spin der i McLaren. Det kunne tyde på, at trætheden er ved at melde sig. Imens arbejder bil nummer 42 sig op. Den havde altså problemer tidligt i løbet, men nu er den på den rigtige side af 10. pladsen. Og vi får det lige her igen. Kraftig overstyring, så lidt for meget gas. Men en bil som den der, den har altså også omkring 600 hestekræfter. Det er JJ Leto bag rattet. Den rammer hårdt. Og den bil er blevet smadret godt og grundigt, altså specielt i fronten. Det er en slags uheld, smadrer typisk oliekøleren og luftkøleren i atomer. Og så her nummer 87, hjulet flyver af. Bilen, der førte GT2-klassen. Det er Elfer Habertours teamets bil med Neugarten, Martinol og Langier. Og det ser ud, som om det er et tæppefald for dem. Måske kan han få den hjem. De har haft problemer med et overspændt hjul tidligere i løbet ved et pitstop. Og måske er gevindet simpelthen blevet skadet. Han trumler igennem svinget, og måske er hjulet allerede løst. Og der flyver det så af. Og så humper han på tre hjul rundt om hjørnet. Og hjulet det bliver altså, som det skal, inde på banen. Og her er det den førende bil, og nu kan man virkelig se skidtet fra farten. Og her er den nye førende i GT2-klassen, André Arle, Bruno Eichmann og Andy Pilgrim, der oprindeligt kommer fra Nottingham, men nu er amerikansk statsborger. Og ham kan man da kalde en hurtig pendler. Bilen er tilmeldt af Rook Racing, og det var Rook, der var med i front også sidste år ved Le Mans, og dengang vandt GT2. Tredjepladsen i klassen er nu igen Berettas Garcia Desbois. De har haft en del problemer, men nu ser det ud til, at der er fart i deres bil med nummer 61. Den her Porsche har ikke alene humpet ind til pitten. Nu er den ude at køre igen, og her er Ferrari'en, og det er Max Pappis. De kalder ham Mad Max Pappis, italiensk kører, der er lige snuset lidt til Formel 1, og nu i stedet kører race i staterne. Alboreto kravler ud. Den bil har altså hentet voldsomt ind på den førende nummer 25. Tysk effektivitet kombineret med italiensk passion, dansk talent og her svensk disciplin.
Bilen kører på Goodyear-dæk, ligesom den gjorde sidste år. Og det er faktisk nøjagtigt den samme bil, som vandt året før. Altså helt den samme bil, men med andre kører. I 1996 blev den kørt af David Jones, Manuel Reuter og Alexander Wurz. Sidstnævnte på det her tidspunkt netop rykket op i Formel 1 hos Benetton. Her er bilen med nummer 33. Det vælter ud med vand fra bagenden, men det har det faktisk gjort længe, så måske kan han stadig fortsætte. Men de er lidt bekymrede. Og der står altså også store flammer ud bag den bil, der ellers ligger i top 10. Johansson ved, at han har en kæmpe opgave mellem hænderne. Det er nu, han skal ud og hente sejren. Engelske fans glæder for deres ansigtsmaling og Union Jack. Og så endnu et pitstop. Jamen, jeg tror, jeg lå og skulle forestille at ligge og sove. Jeg, i hvert fald, jeg var ikke omkring bilen på det tidspunkt. Jeg var ude bag ved at prøve at slappe af. Jeg tror faktisk ikke, jeg sov det år, fordi det var nyt for mig. Det var første gang, og jeg var virkelig opsat på at gøre en god figur. Men Johansson må ind i pit, på grund af, at jamen, vi har selvfølgelig overkørt og gjort det alt, hvad vi kunne. Været ude at finde en hver millimeter og lidt mere til. Og det, der måske kan have været, det er, at vi har kørt så meget på curbsen, specielt i chikanerne, at den forreste bonnet havde rystet sig løs. Og på den baggrund måtte han ind og få sat den fast. Men det er hurtigere at skifte den, i stedet for at måske at reparere, hvad det var. Så de har skiftet simpelthen bare front bonnet, men det kostede en 20 sekunder eller et halvt minut. Den bil har brug for en ny front, og det vil koste tid. Så lidt af en nedtur for prototypen, der indsatte den 61-årige teamchef Reinhold Jøst. Han har været fast deltager på Le Mans længe, og ofte i bilen med nummer 7. I 1996 var lykketallet 7 på den bil, der vandt, og tilbage i 80'erne, da Jøst-teamet vandt back-to-back-sejre, var det også med de numre på siden af bilen. Den her McLaren har kørt uden problemer. Det er nummer 41 med Gunnar, Rafael Nell og Olofsson. Endnu en skovtur for den eneste overlevende Nissan, her med nummer 23. Rutine står for nummer 26. Og Collard på vej i bilen. At dømme ud fra den polstring er han lidt kortere end Kellners. Men det her, det er den bil, der holder jagten i gang. Husk, det er bilen, der førte tidligt i løbet. Og så er der et turboproblem. Bilen, der lå forrest i GT2-klassen, har smadret sin turbo. Men utroligt nok kan de faktisk skiftes på bare 7-8 minutter. Så må ikke de kan beholde føringen. Et nyt spin. Jeg tror, det er Villiers Courage igen. Det er Pescarolo bag rattet, og det er anden gang, den gamle veteran laver en fejl. Og det er faktisk meget sjældent, den slags sker for ham. Og det der ser rigtig skidt ud, den har mistet et hjul eller knækket affjedringerne i bag. Det her er bilen fra Labre Competition. Og alle, der kører GT2 Porsche, ser ud til at blive ramt af en eller anden form for problemer. Og lad os så se på stillingen her, hvor der er kørt cirka 3/4 af løbet. GT Porsche i front, og derefter Jøst en omgang efter, og tre McLaren-biler. Og så den bedste af de tre private Porsche, det er den med nummer 33. Altså den, der kommer vand ud af. Nummer 78-bilen kører fint nu, og er endda tilbage i føringen i GT2-klassen. GT2 er de mindst kraftige biler, der kører med smallere dæk, har færre hestekræfter, og det er nok reelt det nærmeste, du kommer en standardvogn, som du kan købe hos den nærmeste Porsche-forhandler. Nummer 75 er ved at høre fortiden til. De har ellers kørt problemløst Baudet, Kitschak og Lasser Reisen fra Brasilien. Man må sige, at der har været en hel del andre, der også står i vejsiden.
Lotus'en, en Panos, der faktisk oppe i top 10 med Wallace, Weaver og Leitzinger. Men den er altså udgået nu, og lad os håbe, vi ser de amerikanske biler igen næste år. Her er det Yannick Dalmas, der altså går efter sin fjerde sejr. Hvad er der problemet her? Det er en hjulmøtrik. Det er på Chamberlain-bilen. De har også haft et hav af problemer. Her er det Labrador Competition, der nu er udgået. Her er en flot slow motion optagelse af et hop over kømpen. Det er Schnitzer BMW'en. Endnu et pitstop for den førende bil. Igen godt styr på tingene i teamet. Ingen panik og ingen udskiftning af bremseklodser i denne omgang. Men noget tyder på problemer for den førende bil. De har tabt tid. De tidlige morgentimer, der havde vi vores spotter, som står og holder øje med både Porsche, men også selvfølgelig Nissan-bilerne, og hele tiden og ser, hvad de gør under forskellige pitstop. Der kan jeg huske, at Reinhold Jøst kommer hen, mens jeg står med Reinhold, eller med Jytner, og siger, at de har en temperatur, de har en temperaturproblemen. Og der kan jeg så se, at et eller andet sted, selvom alle er uhyre koncentreret, det er noget med, der lige giver lidt ekstra. Fordi at selvfølgelig tror alle, og alle deres lykkes med, men det er sådan på Le Mans, at jo mere man, kan man sige, man stresser hinanden og bliver stresset, jamen så er det, kan der være nogle muligheder der. Og på det tidspunkt, der siger Ralf til Jørgensen på det tidspunkt kører, det er, at han siger, bliv ved, og som og push, som vi har fået at vide gennem løbet, og, eller de har fået at vide gennem løbet, men som også er begyndt at blive fortalt til mig nu, og det er en god fornemmelse at være på anden pladsen og komme tættere og tættere på. Og det er sikkert noget, der bemærkes i Jøs-teamet. Det kunne også bare være et sikkerhedstjek. Endnu en Courage i sandet. Det er bil nummer 8. Og den kan ikke rigtig bevæge sig derfra. Altså kørende i den, det er Clerico, Pescarolo og Belloc. Dengang er det vist Belloc, der er bag rattet. Og det er altså tredje gang, den har været på besøg i sandkassen med kamera på. Og bare lige for at nævne det, så har vi ikke set ret meget til den anden deltagende Courage. Her nummer 41 med Didier Cortaz, Jérôme Polestang og Marc Gusens. De har været stærkt kørende. Det kan være, at den anden prototype dukker op på billedet om et øjeblik. Nissan er stadig i live, men ikke helt så hurtigt som Golf McLaren. Jeg må sige, at vi har set fantastisk kørsel af Gunnar Raffanel og Anders Olofsson. Efter jeg kørt om natten jo faktisk 4 stints, og det var der ikke nogen, der havde gjort før med de her mobiler. Der var heller ikke nogen, der kom til at gøre det senere i løbet. Men at køre 4 stints, det var, at jeg fik vide, at jeg skulle køre 3 stints nu. Der var naturligvis højere temperaturer, og det var push. Jeg skulle simpelthen gå til den hele tiden, hvor jeg skulle i forbindelse med afslutningen på det andet stint, give min version om, jeg kunne køre det tredje stint på dækkene. Men ellers så er det push. Vi gik kun efter sejren på det tidspunkt. Og nu har vi en Viper i problemer. Det er Olivier Beretta. Husk, den ene fabriksbil røg ud ved et uheld, og nu ser det ud, som om den anden den går samme vej. Hurtigste omgang i dette løb og ny banerekord er sat af manden i just Porsche. Det er ikke den her vogn, det her er den førende bil, men det er altså Tom Christensen, der har sat banerekorden. Ham har vi her, just Porsche i AR Fabriks Porsche med nummer 26. Og så er der igen brand. Den førende bil står i flammer. Den er færdig. Den er helt færdig og ude. Det så ud til, at den bil skulle vinde. Og der har vi Kellners ind til autoværnet. Bilen er altså brudt i brand, og det der, det må ikke kunne skyldes andet end en overhoppet motor. Kellners kalder på Marshallsen for at få hjælp, men bilen den er definitivt ud af løbet. Jeg kan genkalde, at jeg
kommer tættere på Porschen, men ikke umiddelbart nok til, at jeg tror, det er omkring 2 minutter og 40 sekunder, jeg hele tiden barberer et sekund eller måske halvandet af. Så det er umiddelbart ikke nok, men det er den rigtige retning. Lige pludselig så bliver det lidt mere, jeg begynder at barbere af, men kort tid efter, der kan jeg huske, at på vej ned af Hynadere, der ser jeg, at der er masse røg, røgudvikling. Og tættere på, så kan jeg se, at det er flammer. Og jeg tror, at enhver racerkører i den situation, han tænker, er der, sker der noget med en kører, der er en kører, der er ved at brænde her. Det er de første ting, man tænker på. Dum, lige det, jeg passerer den, jamen, der kan jeg se, at det er Porsche. Og kan se, at det er Ralf Kellner, der står. Han står omkring 30-40 meter foran bilen og kigger tilbage med armen op over hovedet og naturligvis dybt ulykkelig. Samme fornemmelse af lykke går igennem mig, efter at kan se, at han er okay, fordi nu er vi i spidsen alle mange 1997. Porsche-teamet, de må være sønderknust. De så den anden bil udgå efter en usædvanlig fejl af Bob Wallach. Nu bryder denne bil i flammer, der er Norbert Singer. Går væk, men følelserne stod tydeligt med, at det er hans ansigt. De har arbejdet så hårdt for at vinde her, og det er en utrøstelig Kellners. Pitbordet fortæller sin egen historie i Jøstbilen nu i spidsen, og teamet følger med på tv. De ved med det samme, at bilen er ude, og altså nu Tom Christensen bag rattet i Jøst Porschen. I det splitsekund, der ændres løbet jo. Jeg vil ikke sige katastrofalt. Det må være det modsatte ord katastrofalt, fordi fra at være den jagende og den, der langsomt æder sig ind, uden at kan se, om det er nok, eller ikke føler, det er nok, lige pludselig til at have fået føringen. Jamen, pus bliver ændret fra Ralf til at relax, take it easy, og spørge til dækkene. Men det er jo den udvikling, der er i Le Mans, og det er de ting, der gør Le Mans naturligvis utrolig spændende, men også, at der er både det gode og det onde, som hele tiden er på spil, fordi at løbet, det skal respekteres. Og her får vi lige stillingen. Nærmeste forfølger, altså Golf McLaren med nummer 41. Og så endnu en bil i brand. Det er den anden af de to Golf McLaren. Det er utroligt to biler i brand faktisk samtidig. Det er Andrew Gilbert Scott bag rattet, og han fortsætter, men flammerne slikker over hele bagenden. Han ved det godt. Han kører direkte hen til en Marshall-post. Golf nummer 1 med John Nielsen brændte altså totalt ud under kvalifikationen. Gilbert Scott redder sig ud. De lå ellers på en sikker femteplads. Marshallsen iler til. Og GTC-teamet har altså set to af deres biler gå op i røg i løbet af bare 3 dage. To af de 5 forreste biler er inden for 20 minutter gået op i flammer, og det ændrer naturligvis på stillingen i toppen. Og her er vi nede netop i golfpitten. Og her får vi det klart og tydeligt på førstepladsen Alboreto, Johansson og Christensen. Men de er kun en omgang foran Gunnar, Raffanel og Olofsson. Og de er så igen yderligere et par omgange foran bilen på tredjepladsen med Cox, Ravaglia og Hillary. Den her bil, den sprøjter stadig vand ud. Det er Pedro Lame, Slart og Armin Harne. De er nu rykket op på fjerdepladsen. Her er den Courage, vi så på senere. Med Cotars, Polisang og Mark Gussens. Og den populære Ferrari nu oppe på 6. pladsen. På 8. pladsen den italienske anmeldte Porsche med Martini og Pescatori. Den bedste af GT2-bilerne ligger på 9. pladsen. Og det er endda trods for, at den tabte et hjul, og på 10. pladsen bilen, der smadrer sine 2 turboladere. På en næsten sikker 12. plads på trods af alle dens problemer, den overlevende Nissan. Og på 13. pladsen, Hurton med de 2 engelske entusiaster, Price og Robinson. Og så har vi den sidste fabriksviper med Bell, Iver og Morton.
Det er 1996 udgaven, og der er den private bil med Jari Nurminen. Han har faktisk været meget syg gennem hele løbet. Hurtigenholtz fra Holland og Chris Gleason fra USA på 16. pladsen i Mazdaen, der faktisk har været i pit i sammenlagt cirka 4 timer. Og på sidste pladsen bilen med Ekblom, Risi og Liebert. Den kørte meget hurtigt i starten af løbet, og de er den 17. og sidste af de overlevende. Alle øjne hviler nu mod startmål langsiden, for Le Mans 1997 er meget tæt på sin afslutning. Alboreto vinker allerede til publikum på den sidste omgang. Vi er kun få sekunder fra det ternede flag. Og der falder det en fantastisk anden sejr i træk for de øst Porsche. Jeg var smadret. Det sæde, som jeg havde løjet over for teamet, jeg sad optimalt i, netop for at pitstoppene kunne gå rigtig godt og gnidningsfrit mellem Alboreto og Stefan og jeg. Der havde jeg ikke skubbet nok på. Det sæde var ikke godt til mig. Og jeg brugte alt for mange kræfter til at holde bilen på grænsen over eller under hele tiden, netop uden servostyring. Så jeg var syret til mange gange i hænderne, og min negle var helt blåsprængte. Og det var et løb, hvor jeg havde brugt alt for meget unødigt energi. Så jeg var smadret, men lykkefølelsen, den jeg husker langt bedst. Jeg tror, at 3 dage efter, der sidder jeg i Formel 3000-bilen på Mugello, og der har jeg bare ingen kræfter i kroppen. Michele Alboreto kroner en stor karriere sammen med Stefan Johansson og selvfølgelig danske Tom Christensen, der altså vinder sit debutløb på Le Mans. Det engelsk designede chassis med Porsche-motor har været fantastisk pålideligt, og teamet har fungeret som et urværk. Og her resultatet, sejrsmarken på bare en omgang, og altså McLaren på både anden og tredje pladsen. Altså Alboreto, Johansson og Tom Christensen vinder, Gunnar Rafanel og Olofsen nummer 2, Cox Ravaglia og Ellery på tredje pladsen, og så Cotars, Polisang og Gusens nummer 4. En kæmpe, kæmpe lykkefølelse, man har som racerkører, fordi man har brugt hele sit liv på at opnå nogle ting. Der er ting og gange i livet, man virkelig skal gøre sig umage. Og her tænker jeg ikke lige nødvendigvis på eksamen i Nordisk Skole i Hobro. Her tænker jeg nok mere inde på Nordisk Mesterskab i go-kart, VM i go-kart, eller den gang, hvor jeg får chancen i tysk Formel 3 og vinder mesterskabet. Og her er der så en chance igen i 97, som lykkedes. Og det er virkelig en peak experience, altså virkelig en succesoplevelse, som jeg er meget, meget glad for, og jeg tror, at jeg nåede at takke alle mekanikerne rigtig mange gange, og naturligvis Reinhold Jøst og Jytner, fordi at de havde turde sats på den der unge, uprøvede kører, som mange nok synes, jeg var, men jeg naturligvis ikke selv synes. Og jeg kan også huske, at jeg lige måtte hen forbi Jürgen i et stille øjeblik over en tysk Weissbier, og så forklare ham, at next is mile. Bremspedal, ambition, zurück. Det er sådan nogle ting, der er utroligt fascinerende. Og så kasketterne ud til publikum. Alboreto i forgrunden. Flagene vejer, og der er flag fra flere lande. Blandt andet et brasiliansk flag, og også et enkelt dansk for Tom Christensen. Der er det blonde, krøllede hoved. Og ved siden af Stefan Johansson, der modtager pokalen. Og der bagerst, Anders Olofsson, der gjorde det så godt i golfen sammen med de to franskmænd. Og sådan endte den 65. 20. udgave af de fantastiske 24 timer på Le Mans. Endnu en kæmpe succes, en del uheld, men ikke en eneste safety car, ingen til skadekommende. Og blomsterne, smilene, siger alt. Også det gæliske kys fra Jean-Marc Gunon. Det er trioen, der sluttede på tredjepladsen. Det er Roberto Ravaglia i midten, og nu pokalerne til vinderne af GT2-klassen, hvor pålidelighed betaler sig med en samlet 9. plads. Stor jubel. Og de smider ikke pokalerne ud, men det var slutningen på, hvad der har været tæt Le Mans. Et meget seværdigt race uden ballade, og altså et fantastisk gennembrud for Tom Christensen.